Hej Eva. Medview virker ikke på min computer, så jeg gør det på Photobooth, hvor så uploader den til YouTube og giver dig linket, så du kan se den derfra. Jo, det første, man så skal gøre, det er selvfølgelig læse teksten, og efter skal jeg oversætte linje 1-10 til dansk, og efter skal jeg give en resumé af teksten på dansk også. Så her kommer oversættelsen. Det er en kristen morale. Det er en menneskelig morale, som pålægger sine pligter og genkender sine rettigheder. Disse pligter og rettigheder hænger sammen med menneskets natur. De kommer fra Gud. Man kan krænke dem. Ingen dødelige har magten til at afskaffe dem. Når børnene, kvinderne, mændene, fædrene, mødrene bliver behandlet som en ussel flok, når medlemmerne af den samme familie bliver skilt ad og ført til en ukendt destination. Så kommer vi ned på sådan linje 11 og så. Ja. Så teksten handler, det er på grund af ham her, Jules Giraud Saliège, som har et oplæg, eller hvad man kan kalde det, eller et brev, som han så sender ud til folk, og som folk ligesom kan læse, så for at, så man ligesom kan læse. Og i bund og grund i teksten, så siger han, at mennesket, altså alle mennesker er de samme, om de er jøder, om de er fremmede, så vi er alle sammen de samme, og vi er alle sammen under den samme Gud. Og så sætter han også spørgsmålstegn til, hvorfor man ligesom ikke kan finde eksil, altså sådan, man ligesom ikke kan finde sikkerhed i kirken, fordi det burde man ligesom gøre, men i bund og grund så siger han bare, at alle er de samme, og mennesker ligesom ikke kender forskel på folk, fordi vi er alle sammen mennesker, vi har alle sammen samme moraler, og de samme rettigheder. Og så siger han også, at han ikke kan tro på, at Frankrig har skyld for det, der er sket, især fordi Frankrig også har sådan, de børns samvittighed på sig, og respekt og traditionen og så videre. Så ja. Og så efter skal jeg snakke på fransk, minimum 3 minutter, og snakke om, en spørgsmål er, quelles sont les valeurs en jeu dans ce texte? Monsieur Saliège parle des valeurs humaines et chrétiennes, et que personne qui est mortelle peuvent les supprimer. Ils sont toujours là, tous ces valeurs humaines et chrétiennes. Et il dit aussi que les valeurs sont les plus importantes. Il dit que c'est les valeurs les plus importantes, que ces valeurs, ils viennent de Dieu. Il trouve ça bizarre qu'il n'y a pas un droit d'exil dans l'église, parce que l'église, c'est quelque part qui doit être utile pour tout le monde. Tout le monde peut normalement chercher de l'aide là-bas. L'église doit aider tout le monde. Et il dit aussi que tout le monde est humain. Et c'est pas juste de faire ce qu'on veut contre eux, contre les juifs et tout ça, parce qu'eux aussi sont humains. Les étrangers sont humains. Ils font partie du genre humain. Et oui, il dit aussi surtout que les valeurs chrétiennes ne doivent pas être oubliées, parce que sinon ça aura des conséquences graves. Et quel est le message dans ce texte, et qui sont les destinataires? Moi je trouve que le message du texte, c'est que tout le monde est humain, et qu'on peut pas traiter les gens mauvaisement juste parce qu'ils sont d'une autre religion. On peut pas être traités comme des animaux juste parce qu'ils sont juifs, par exemple. Ça, c'est juste. Moi, je trouve que ça, c'est le message du texte. Et aussi que la France, que c'est pas. Et je crois que les destinataires, ce sont les religieux, surtout parce qu'il dit dans le texte, pourquoi le droit d'asile dans nos églises n'existe-t-il pas? Donc je crois que c'est plus ou moins direct. C'est la lettre est direct sent om aftenen. Je crois que le texte et que la lettre est pour les religieux de la France, et aussi les hommes, parce qu'il y a écrit mes très chers frères. Et oui. Undskyld, at det er lidt rodet. Jeg havde ellers
lavet meget fin disposition og så videre, men jeg er rigtig træt. Jeg har været på arbejde i 6 timer, så jeg er lidt træt. Men jo. God aften. Håber dit barn bliver rask snart. Hej hej. Ah.